Jeg hedder Mette Nielsen. Jeg er født i Odense og opvokset der. Jeg har boet i København de sidste 10 år snart. Jeg er fra et musikhjem, eller amatørmusikerhjem. Mine forældre har begge to spillet musik i deres fritid og har hørt rigtig meget musik. Jeg er vokset op med P2 i baggrunden konstant, næsten. Og det blev stort set kun slukket, når man skulle se tv. Stykket hedder Tolv Stilleben med Dansk Natur. Og det kommer af oplægget til den her koncert og de stykker, vi skulle skrive, var, at det skulle på en eller anden måde handle om naturen, det sted, man kommer fra. Og jeg tænkte meget over det med dansk natur, at der ligger også lidt en dobbelthed i det udtryk. Den sådan fysiske danske natur er måske en lille smule kedelig, der sker ikke så meget. Men den sådan overførte betydning af dansk natur er noget, der bliver talt meget om for tiden. Jeg besluttede mig for sådan rent fysisk at inddrage nogle af de her ting, som man kunne forbinde med danskhed. Både de ting, Bertel Haarder siger, og hvad man ellers kunne tænke var sådan særligt dansk. Og det kommer til at være i form af nogle af de ting, som slagtøjspilleren spiller på. Men også i form af de her melodier, der ligger til grund for stykket. Der har nemlig taget nogle af de, eller faktisk alle de 12 højskolesange, som er blevet listet op i den danske kulturkanon. Man kan vælge at fokusere lidt hist og pist undervejs i stykket og sige, nu lytter jeg til trompeten. Hvad er det egentlig? Det kunne være, det var en melodi, man kendte. Og hvis man så til gengæld skifter sit fokus over til saxofonen, så kan det være, at der er en melodi der. Og ellers så kan man selvfølgelig trække sig ud og se det hele lidt fra oven og få det større klangbillede med slagtøjet på toppen. Hej! Jeg er spændt på, at I skal høre mit stykke nu og se, om I må, hvad I får ud af danskheden her. Men god fornøjelse! Thank you.
Thank you.